dag 2 af videologen. Så er godterne på tur. Vi er stadig i København og lige tjekket ud af hotellet, som ligger hernede. Nå, nu vi er på vej ned til Farao Cigar igen for at kigge noget mere. Kigge efter figurer til D&D-rollespil. Så er vi landet hjemme i Svendborg. Efter et par dage i København. Det er sgu... Det er rart at være afsted, men det er også rigtig rart at være hjemme igen. Men alle er lidt, lidt trætte efter et par gode dage i København og en lang køretur. Som man måske fornemmer, er det begyndt at blæse en hel del. Tomatplanterne her bag mig, de er selvfølgelig nærmest blæst om kul. I det her blæsevejr, jeg har ikke fået bundet dem ordentligt op, og det er jo det, der altid sker. Jeg tror, jeg har bundet dem op med et par pinde og lidt snor. Der er dog heldigvis tilsyneladende ikke nogen af dem, der er knækket, så jeg har bare kunne stille dem op af et par stole. Og så når vinden løg af, så må jeg sætte noget mere opbinding i stand, nogle flere pinde og noget mere tråd. Jeg tror, strategien bliver, at bruge de her huller i kasserne, vandingskasserne, og så bruge dem til at lave sådan et, dem er der 4 af, et i hver hjørne, så lave sådan et stativ rundt, som de kan så holde sig indenfor. Som noget nyt, så har jeg ikke taget særlig mange af sideskuddene af i år. Og det betyder, at tomatplanterne er blevet væsentligt mere fyldige og buskede, og også væsentligt mere rodet og knap så pæne at se på. Og det vil vise sig sådan lidt senere på sæsonen, om der er for mange sideskud til, at der kan udvikle sig et tilsvarende stort antal tomater. Eller om alle de her mange sideskud rent faktisk når at sætte tomater, og dermed vi får flere tomater end normalt. Udover det er det altid en udfordring, at hvad fanden skal vi bruge alle de tomater til? Så de dukker typisk op inden for en uge, 14 dage. Så har vi rigtig mange tomater, men det vil vise sig, om vi kan gøre et eller andet med dem, sylte dem, eller jeg ved sgu ikke hvad, stege dem, eller putte dem i en helvedes masse tomatsovs.